Hej alle sammen, og velkommen til Alefarm Brewings julekalender. Mit navn er Kasper Tidemand, og i dag er det lørdag den 19. december. Jeg har våget pelsen og stillet mig ud i bryglokalet. Og når jeg siger våget pelsen, så er det jo fordi, at lyden herude måske ikke er så god. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger alligevel. Jeg synes, vi skal prøve at give det et skud. Fordi så får I jo et indtryk af, hvor det er, vi bor, og hvad det er, vi har i baggrunden. Og i forgrunden er, det kan I så ikke se, men der er så brygværket. Det kan være, jeg skal filme det i morgen. Velkommen til jer alle sammen. I dag er lørdag. I dag skal vi smage dobbelt IPA. Der skal vi simpelthen smage den øl, som hedder High and Mighty. Og i modsætning til i går, så har jeg rent faktisk øllen i dag. Så det er jo heldigt, både for mig, men også for jer. Fordi så kan vi smage øl sammen. Nu skal I se her. Det er en dobbelt IPA, som vi har lavet en gang før, for det ikke skal være løgn. Vi lavede den for et års tid siden. Og det er en dobbelt IPA med to humler i. Der er citra i, og så er der cashmere i. Og nu kan jeg allerede selv høre, at lyden bliver lidt bedre. Det er fordi, at tankene står og letter trykket. Så visler det ikke længere. Det begynder de så at gøre igen om lidt, så larmer det lidt igen. Vi gør vores bedste for at følge med. Find den her frem, søde venner, så lad os hælde den om. Det, som nogen siger, det er den med reven, og det er det også. Således, jeg har taget glas med i dagens anledning, så vi lige kan hælde lidt op og smage på det sammen. Således ser hun ud. Sådan ser en rev ud, hvis I er i tvivl. Markant humle og markant krop kan jeg dufte i det her. Der er rigtig meget krop i den her øl, det kan simpelthen dufte. Lad os prøve at smage på det. Skål, venner. Meget velafrundet dobbelt IPA. Meget velafrundet. Jeg vil sige generelt om det danske dobbelt IPA-niveau. Det er jo ikke kun os, det gælder jo også mange andre af de rigtig gode bryggerier, som der jo findes i vores fortryllende lille corona-ramte land, at vi faktisk alle sammen gør det ret godt. Det synes jeg. Det er godt gået alle sammen. Og jeg synes, når jeg smager øl, som er importeret fra udlandet, ofte fra USA, ofte fra New York, specifikt dobbelt IPA, fordi det får altid hype, hvis ikke det er et eller andet laktoseinfiltreret jordbærprojekt, så synes jeg faktisk, at vi i Danmark gør det mindst lige så godt, som de gør det derovre. Jeg synes faktisk, vi er kommet rigtig, rigtig højt op i kvalitet, bryggerierne i Danmark. Og det gælder selvfølgelig også os selv, men det gælder jo mindst lige så meget alle de andre gode bryggerier, som er i det her land. Et af, jeg synes, den her smager godt, men to er, drik noget mere dobbelt IPA, søde venner. Det er vi gode til at lave i Danmark, og det er vi mange, der sætter pris på. Ikke bare mig, men også mange af jer, der ser med. Og dem, der har de andre bryggerier, kan også godt lide den stilart, ligesom de så kan lide så meget andet. Drik noget mere dobbelt IPA, og drik det dansk. Hvorfor dog ikke? Det synes jeg da godt, vi kan gøre her. Sådan en lørdag den 19. december. Skål alle sammen, og tusind tak, fordi I ser med. Vi ses.